Halløj, og velkommen til en Fortnite Challenge. Der er mange af jer, der har skrevet, om jeg ikke vil lave en Bird Loot Only Challenge, nu hvor de der kraver, de er kommet i lilla og i guld. Problemet er bare, at de er meget sjældne. Så jeg switchede den lidt op og sagde, jeg må få loot for dyr. Så det vil sige, jeg må også godt få hajer. Jeg må lande, og så må jeg få nogle våben. Nakken haj, når jeg sætter nakken haj, så må jeg ikke bruge våben mere. Så må jeg kun bruge det, der var hajen, eller hvis jeg finder en fugl. Jeg må selvfølgelig ikke fight folk med de våben, der ikke har været for en haj, så det er starten der. Jeg skal nakke en haj eller et eller andet først, for jeg kan ligesom fight. Det var en træls challenge, fordi at man bruger rigtig lang tid på at først frem finde en haj. Det er åbenbart ikke, så det stemmer der ikke så mange af. Og den der fugl, den fandt jeg to gange eller sådan noget. Og den ene gang, der fik jeg ikke engang nakket, fordi ja, det får jeg se. Og så når man har fundet en haj, og man har okay med skuddet, simpelthen måske bare en lille smule mats, så er 20 tilbage, og så... Ja, yeah, det er en lidt... Lidt scuff challenge på en eller anden måde. Det, jeg tror, det var sjovere, hvis spawn rate på de her fugle var lidt højere, og man så også kunne få dem i lavere... Altså, at man også kunne få grønt item, for eksempel. Sådan, at de var ret common. Og man sådan... Ja, yeah, jeg ved, hvad jeg mener. Så spoiler alert, det gik ikke sådan set. Hvem ved det godt? Så hvis, igen, hvis det er high quality gameplay, så er det gået forkert. Men hvis I gerne vil se mig blive sådan lidt småt tiltet over... tænker jeg, så er I kommet til rigtig sted. Så ja, vi, lad os komme i gang. Hvorfor synes Fortnite, at det her er en god idé? Der. Der kommer de her nye quests, man kan få de her punch card til dem her. Man skal åbne to kister på Steel Farm. Der er tre kister. Castspawn tre kister. Det virker ikke i Team Rumble. Jeg har prøvet i duo, i solo, i trio og squads. Uanset hvad jeg gør, så lander der 20 mennesker, mindst. Jeg var der én gang alene, og gæt hvad? Ja, der var sjovt, der var ikke nogen kister. Så det var fedt. Den tror jeg bare, jeg venter et par uger med at klare, til folk ikke lander der mere. For holy shit, der er mange mennesker der. Altså, det er jo værre end den der gang i var det sæson 5 eller 6 eller sådan noget, hvor man skulle åbne 7 kister i Risky Reels. Det er det jo værre. Det er virkelig voldsomt. Men fordi det er en haj og en fugl, så har jeg også taget en haj og en sådan fugl på ryggen. Og sådan, det jo, en pingvin er også en fugl. Jo, det er heller en and. Fordi der er ikke lige andre noget, der ligner en fugl. Det er godt, at jeg ikke er pingviner i Fortnite. Så det ville kunne noget. Og på tænk, hvis det var det. Og så kunne man sådan ride på dem. Sådan hvis der nu var kommet sne til jul. Så kunne de sådan lægge sig ned på maven. Og så kunne man stå på dem. Og så bare glide som sådan en kælk. Det kunne være nice. En dumme ting. Det er godt. Ligesom indkøbsvogne også. De var fucking useless. Men de var sjove, fordi de var så utrolig dumme. Jeg tror, jeg skal satse på at finde en haj først. Frem for at løbe rundt og lede for en fugl. Fordi som sagt, de er altså lidt sjældne. Vi fokuserer på haj, og så hvis vi ser en fugl, så er det bare en bonus. Ah, smart. Vi har faktisk tilføjet sådan nogle de der ting der ned i coral, som det er nemmere at komme op derfra. Det kan jeg godt lide. Hvis jeg har nogle hajer her, der er fandme en af joiner. Han lander ned i coral. Nu tager jeg shark. Den har fandme meget liv. Oh, please, lige have noget godt. Ved du hvad? Det klager jeg ikke over. Det... Ja, det er faktisk rigtig godt. Jeg bruger lige harpun til at fange en fisk med. Og nu har jeg noget, jeg kan fight med. Jeg er ret sikker på, at man kun kan få eller jeg ved det ikke, men jeg synes, jeg læser, at man kun kan få AS og SMG'er i fuglene. Så det er lige for en pump her. Det er jo heller ikke... Det er jo ikke dumt. Den der skulle da egentlig der! Okay. Jamen, mange tak, fugl. Nu skal jeg bare få mig nogle skud, fordi det følger sgu ikke med. Eller det lidt gør det, men ikke når jeg har brugt så mange på en nakkenhaj i første omgang. Så er jeg sgu allerede noget, jeg kan holde lidt med en boost. Hvad er han fik? Fucking hell! Har en god arm der. Ej, så træt jeg skal med en gamer, når jeg faktisk lige har fået godt loot. Ja, der skal jeg have meget ned, men han havde alvæggene. Det var en logo. Ah, dommer. Jeg synes lige, jeg ser nogle hajer. Det synes jeg, det er ret træls, det der. Jamen, så skal jeg ud og lede, jo. Jeg venter, der er en fugl lige gerne vil komme flyvende igen, som sidst. Det ser ikke sådan ud. Dang it. Masser af skud. Okay. Så en skar og en P90.
Ja. Så er det min chance. Er det en god chance? Nej. Of course. Men så kan jeg bare ikke gøre så meget lige nu. Hey. Okay, det var måske meget ude af det her, fordi så kan jeg... sådan der. Så det er min shotgun. Igen, hvis der lige var en krav, der gerne ville være min gode ven. Selv man nakker selvfølgelig ikke bare sine venner. Men som sådan være min fjende, som så lige får noget ved siden af eller andet sted. Det kunne også være fedt. Oh. What? Skal vi gætte input bare sådan umiddelbart? Jeg har en idé. Fucking hell. Han misser ikke meget, han må sige sådan. Det er zonen her. Ikke læser mig. Jeg ved godt, du er på controller, men ikke gør det. Jeg ser ikke ham på bedre. Eller hvad? Hvis det er, så er jeg lidt bange for at fight ham. Fedt! Det var ikke ham. Så bliver jeg bare fucking smadret. Oh my god. Okay, ham der den anden, det der fucking juletræ, der bare pigede mig, og så lagde ham ned til. Holy fucking shit. Baby shark, du-du-du-du-du-du. Baby shark, du-du-du-du-du-du. Please, kan du give mig en hej? Nej. No hej. Jeg ved ikke, om jeg vidste, hvordan præcis det fungerede, de her krav. For jeg ved ikke, er det et nattedyr? Det går, de kun er her om natten. Nej, det var det dag, den anden, jeg fandt. Var den ikke? Nej, får jeg lov til det nu? Kom lige nej. Ej, kom her. Igen, ikke nogen shotgun. Det er lidt mindre fedt. Jeg må ikke bruge den der. Ja, du, var jeg ikke flere rockets? Men hvor fedt at have en shotgun. Ja, det må være fedt at have en shotgun. Og burde jeg lave... Jeg kan bedre lide den her. Det kan jeg lige læse om, hvad med en P90, men... Jeg kan bedre lide den her. Nu er det toget. Kraver kan lide toget. Leger vi i hvert fald lige. Forkert fugl. Jeg synes, det begynder at blive en joke, at når jeg har en lorte challenge, så finder jeg altid big pumps i airdrops. Og når jeg ikke har den, så finder jeg den der lorte... Nej, hvor det er, som skader 20. Så lige som op det medkit der måske. Jeg må lige reload her, tak. Mange tak, mange tak, mange tak. Yep. Den er også meget fed at spille mod, faktisk. Det kan jeg da godt se. Ja. Der kunne jeg så ikke lige være med. Ej, jeg kommer så langt, men... Ja, altså med en lille SMG. Den havde jeg heller ikke regnet med selv. Det havde jeg godt nok ikke. Jeg er imponeret over at komme så langt. Nu er det ikke fordi jeg var i så mange fights, men dem fights jeg var inde i ud af den sidste, den vandt jeg. Så... Den gang spil. Nu har jeg fået den der SMG to gange. Eller jeg har fået en P90, men jeg lavede den om, fordi den kan jeg så bedre lige. Nu må jeg godt lige få en shotgun igen. Tak. Please. Please. Okay, jeg synes godt nok, det er sjældent, at har jeg herude ved The Shark. Hvorfor er det, at det er en ting? Vi burde have, at de samles hele tiden. Are you kidding me? Ingen P90 igen, ingen P90 igen, ingen P90. Se det. Det kunne være sgu mere specifikt. Jeg sagde jo ikke en P90, jeg fik ikke en P90. Jeg skal altså sige, det er ikke lige det her, jeg havde håbet på. Der er ikke nogen hej. Der
We did it! Der er en der! Wait. Ej, det er løgn. Dem skal jeg lige fange. Krave, kom her! Kom her! Krave! Hvor er den anden? Ej, det er løgn! Krave! Ej, det synes jeg, at den gjorde det der. Hvorfor den ikke one-shot? Hvorfor er folk så voldsomme? Hvor er der ikke accept? Okay. For de er jo voldsomme. Yep. Jeg har problemer lige spillet. Hvor blev kraven af? Nej, så har kraven det. Nej! Hvor blev... Hvad? Hvad var det i? Hvad er det? Altså, det er jo bedre, det jeg havde. Jeg havde nok ikke vundet den der fight alligevel, men altså... Oh my god. Giv mig det noget godt den gang. Det er fortjent. Du kan ikke nakken hej mere nu. Jeg kan lade den dø i zonen. Nej, han er million mig. Wait, den er vel gerne af. Så kan jeg outheal den måske. Så. Se, hvad siger, hvad siger vi med HP'et herovre, Mr. High? Jeg kan gå og farme imens. Og jeg holder øje med ham. Der er jo masse... Okay, den tager mere zone damage, end jeg gør, jeg er ret sikker på. Den har fandme spist mange fisk. Hvorfor fanden har han så mange fisk? Holy shit. Jeg den her om, fordi at når jeg ikke har en AR. Så den her, altså den kan bruges lidt som en AR. På afstand, når en charge. Jeg gør den lige lidt med damage, den der som nok skader 7 eller sådan noget. Du kunne godt lige have lys lidt, synes jeg. Har dog ikke i de der vægge igen, det er lidt... Det er lidt ærgerligt, når han har den der. Nej! Oh my god, den er så træls, når man ikke har de fucking vægge. Jeg vidste godt, at han ville gøre det. Jeg kan ikke spille på en heal-off, når jeg har den, jo. Det er der problemet. Så følger han der. Og så laver jeg godt skud, men det er ikke nok. Åh, det er frustrerende. Men guldskar, det er fint. Det er bedre, end det jeg har fået sådan for nylig, så det tager vi med. Den der, den skal vi meget gerne have op. Mange tak. Det skal ikke ske igen. Sorry. Jeg ved godt, det er jo ikke et våb, men det altså, så må han have noget med liv. Det er ikke min skyld. Han har den der, selvfølgelig. Au, hallo. Hallo. Hallo, sagde jeg. Okay, fedt. Jeg vil høre den. Jeg kan ikke høre, han bruger den! Og så healer jeg ham også. Ja, fight ham, den er en god idé. Jeg hader den der. Ikke igen. Jeg fucking hader. Altså, jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke høre, han tager den frem. Det plejer man, at kan. Så kan jeg høre, at du tager den frem, så kan jeg sætte den væk. Lige pludselig er jeg bare ud på ham. Ja. Den skal... Igen, jeg vil med at sige, jeg kan godt lide den på en eller anden måde, men der skal bare være flere counters til den. Altså, den er alt for strong. Vi tager en sidste, og så må vi se. Altså, ja, sådan som det går lige nu, jeg tror ikke på det selv. Der skal i hvert fald have en guldpump eller et eller andet, eller bare en big pump. Og lad være med at blive fucket den der arm der, det kunne også hjælpe på det, ret meget. Tak. Tak. Okay. Nu er der jo ikke så mange mats. Og jeg har ikke lyst til at skal fight lige nu. Eller det der faktisk. Det er løgn.
Why? Why? Den igen! Den igen. Det er hele tiden. Altså, man kan ikke lave challenges, når den er der. Det kan man simpelthen bare ikke. Ja, det er race quit for mig. Det kan jeg simpelthen ikke mere, det der. Det er den der hver gang. Hver gang. Man kan, altså det, ja. Jeg skal gøre noget ved den, før jeg kommer til at spille flere challenges, for det er simpelthen forfærdeligt at spille mod. For en shotgunner skal klar, så er 100 match, så kommer der en med. Fuck den der. Please gør noget ved den. Please. Jeg siger også selv, jeg kan godt lide at have den. Jeg synes, den er sjov. Og det er en sjov idé. Men der er nødt til at være nogle counters til den. Ud over de der væg. Altså, det er bare ikke nok. Oh my god. Ja. Det er en tabt challenge. Men sådan der, altså. Ja, den, når man er free for den der fucking 4 games eller sådan noget. Så er det bare ikke nemt. Så ja. Hvis du kunne lide videoen. Håber I kan, trods jeg er fucking til. Det er også, som du synes er sjovt. Altså, ja. Så må jeg gerne give videoen en like, hvis du står på Facebook. Og så må jeg have en rigtig god dag. Åh, ja. Hej.